Rend os, det gør I bare. Rend os med hvad I har. Rend os, I spørger hvad, og vi svarer det der hvor vi fra. Rend os det... Hele familien Skammelsen bor i Randers, men Ebba rejste til København, da hun fik tilbudt et job som tjener på Noma, hvilket Adrian er meget ked af, da han så skal undvære hans kæreste. Hvad familien ikke ved, er, at Ebba er blevet undercover stripper. Mens Ebba tjener penge i København på den ene eller den anden måde, sidder søsteren Connie, Pia, tilbage i lille Randers. Fuck, hvor er jeg glad for, at den tank sidder helt over i København, mand. Yeah! En chillerens søndag var Adrian og Pia tilfældigvis ude at handle på samme tid. Hey, du er den sidste, papi. Skal vi ikke lige hjem til mig? Jo, ja, okay. Over i København drømmer Ebba, at ingen vil se hende stribe mere. Hun vågner forskrækket op. Der er ingen, der vil se mig strippe mere. Ej, jeg tror altså virkelig, det betyder, at din søster munker din fyr lige nu. Ebba skynder sig hjem. Ebba når lige hjem i tide til hvilsen. Hun får lov til at servere til hendes søster og ekskærestes bryllup. Hvordan kunne I to lade dem gifte sig? Øj, det er vi da kede af. Ebba henter en kniv i køkkenet og går mod Adrian i vrede. Adrian var i gang med at hente sodavand, da Ebba sniger sig ind på ham og stikker ham ned. Dernæst finder hun Pia, som leder efter Adrian. Hey Ebba, du kan egentlig godt få Adrian i nat. Jeg fik alligevel nok af ham i går, hvis du forstår. Ebba driver Pia i had og går ind efter sine forældre i huset. Hun skærer hånden af moren og pisker faren. Siger daddy now. Ebba rejser til København og lever videre som stripper. Start twerking like Miley. Twerking like